Hej guys. Det her er mig. Jeg har et filter på grund. I må ikke se mig. Altså, I vil gerne se mig. Og jeg ser ikke sådan her ud. Jeg er meget pænere end det her. Ja, det er det. Jeg ved ikke, hvorfor jeg snakkede sådan. Se. Vi taste-tester det her. Jeg haver kinder på den her, at design ikke er på. Mhm. Måske tog det for meget money. Okay, let's Jeg taste elsker den this. her. Okay, Jeg elsker 43. Ej, 3. Hun så 2 plus 2 giver 11. Nej, jeg gør ej. Hun siger 22. 2 plus 2 giver 4, da. Ja, og Okay. 4 plus 4 giver 8. Mit hoved kan... Okay, 3, 2, 1. Jeg fik ikke noget. Kan du lide den? Det var det, kinder. Ja, Og det var fordi, der er en kat lige herhen. jeg må gerne se den. Den er ikke død. Ja, se. Vi er ikke dårlige. Filter var smooth. Tænk, hvis vi kan vise hun om, hvorfor du ikke vil gå. Okay, guys. Bye. Jeg har ikke vist den. Nå, okay, men bye. Bye.